synes, det er meget spændende, fordi at det er en teknologi, der påvirker os alle sammen. Så jeg bruger selv min computer og min telefon osv. Men hvad er konsekvensen egentlig af, at vi er så afhængige af den teknologi? Hvad er det, der sker med os sådan helt biologisk, altså sådan lægefagligt? Det har jeg jo ingen idé om. Og derfor synes jeg, det var sindssygt interessant at komme med i dag og høre, hvad det var. Jeg synes, jeg nåede til mange chokerende erkendelser af, hvor negativ en påvirkning det egentlig har at bruge sin telefon, bruge sin computer. Og det synes jeg fik helt sådan lidt ondt i maven ved at tænke på min 13-årige lillesøster, som jo bare fik min fars afladte telefon, og ligesom måden hun bruger teknologi på, i forhold til hvad jeg så har hørt i dag om, hvordan det påvirker børn. Der skal jeg hjem og tage en snak med hende i hvert fald, og mine forældre. Når jeg er til forelæsninger på universitetet, så åbner jeg ikke min computer. Jeg har den simpelthen lukket, og så lytter jeg. Og det vil jeg sige, det er et ret godt redskab for mig. Og jeg tror, at det skal vi blive bedre til, det der med at lægge telefonen væk. Det gør jeg også, når jeg sidder hjemme og skal læse, eller læse op til eksamener. Så slukker jeg min telefon og lægger den væk. Fordi hvis den er der, så bliver jeg simpelthen for påvirket. Og det er jeg jo glad for, at jeg blev bekræftet i, at det var en rigtig strategi. Så jeg tror simpelthen, det handler om, at der er flere unge, der skal blive bevidste om, hvad er det egentlig for en strategi, du skal bruge for at kunne lykkes med de ting, du gerne vil. Jeg blev meget ked af det over at høre, at dem, som det påvirker mest, det her med, at vi indfører teknologi i skolerne, det er dem fra de lavere sociale klasser, altså dem, der har mindst med bagagen hjemmefra, at det faktisk er dem, det går hårdest ud over.